tuer ham også. Yes, but that's not under control. Hos man har skannet. Takdirdim kolustus yirkar zamanı. Բարեր նազոր են, երաշտությունն է իմ ճանապարհը։ Եղը, եղբայրս, ինչու դու այդպես վարվեցիր, փորձում եմ գտնել պատասխանը։ Ես աշատում եմ մեր կյանքը պատմող մի գործի վրա, երաշցան ու պարի միջոցով փորձում եմ պատմել այն, ինչ չեմ կարող արդայտել պարելով։ Ես ընտրել եմ մի պալիտ մայստեր, որ հետ պիտի աշխատեմ։ Ja, før er de jo ikke for min alder. Ja. Nej, yngre. Spiller I også musik så, eller? Ja, vi er musikanske familie, så jeg spiller old. Og jeg spiller lidt violin og klaver. Erzsak var jo en kendt komponist i Armenien, ikke? Ja, mange koncerter rundt omkring i byen Yerevan, som var hovedstedet i Armenien. Eller er stadigvæk. Og i Sovjetunionen også, og det er mange lande. Ja, Moskva, og de baltiske lande. I Riga, han har haft mange koncerter. Ikke kun i Sovjetunionen, også i udlandet. Եղո, հիշում ես մեր մանկությունը Հայաստանում, նախկին խորհրդային միությունում։ Երկու տարով քեզանից մեծ էի։ Եղո, բայց ոնց որ մենք երկվորյակներ լինեինք, մենք երթվել էինք անկախ ամեն ինչից երբեք չլքել միմյանց։ Հիշում ես։ Jeg vil fortælle om min ånd, om min sorg, om min erindring. Jeg synes, jeres historie er spændende.
Ja. Der er både de kulturelle forskelle, der er dramatiske, personlige ting. Jeg fortæller drama. Om stemme, musikalsk stemme. Det efter den jeg blev mere rolig, fordi jeg på den måde jeg fortæller om min tragedie. The project is going to be in Denmark, of course, you all know, right? So whoever wants to do it, he's going to move to Denmark for 3 months. There'll be a short tour in September, and in the spring of 2003, there'll be a longer, like, international, say, European tour. So, hold you and prevent your expression or whatever. Right. Can I see you two guys? And see you two girls. We just talk. I think you know everybody. You did great, and it's kind of a time thing. So I thank you for working really hard here. Arbejde med jordskælvscenen? Meget svært, for jeg skal ærligt den fyre igen og igen. Det er svært, meget svært. Skal vi gå op og lytte til noget? Måske vise dig, men ikke lyde. Jeg viser den noget. Jeg viser den som begynder. Nej, det er ikke tilhøring i det. Nej. I det? Nej. Var det ikke vores aftale i det, at vi skulle... Ja, vi viser. Du siger, at vi gerne siger noget. Om vise? Ja, det siger. Vise mig musik. Jeg læser ikke noget. Jo, er der vel tilsvaret, kan jeg մեր կյանքի մասին երաշտություն ստեղծելը. This is a kind of very unusual project. It's based on true story. It's based on a life story of Ashak and his brother. And also I think it's a very universal and a very important story right now. We also have to understand it's a very delicate area too, because these things are very personal. And we have to, you know, go with a lot of respect and delicacy. Here's Gavin Clark, the VIP. I'm the producer of Jago. So it's nice seeing so many people suddenly involved, yeah. And so many people here. And I look forward to working with all of you. A fight would be if you get into using this, and this is more like, this is argumentation, right? This here. This is more like, you know, using your weight to argue. I'm not really fighting. See, if I was fighting, I would be doing like this, right? And that sometimes, that's fighting. When I'm urging, I'm being gentle, I'm putting my weight into him, right? Nagging. I'm nagging. So this is that's what the difference is, because there's no way this it's never going to be. Maybe it's going to be close, but it's never going to be like. Part 3 and part 4,
That is together at the moment, according to the manual, right? Right. Scene four, what I have, and this is why I'm confused, is that you've got it down here as five. We agreed the other day that scene five would be brother, and that's the history. And then we agreed that scene five was brother duet. Yeah. Okay? The only thing we have to be careful with, because the dancers, they have it as part three and part four. When I change it here, we need to either communicate it out to them or we don't. But then I'd rather not change it, because then what I'll do is I'll keep scene three as scene three and scene four as scene four. Եղը, դու չէիր վախենում իշխանավորներին ծաղելուց, ես հիանում էի կոքարությամբ, դու սիրում էիր կյանքը, քո կենս ուրախությունը և հումորը շատ բարակիչ էին։ Go an overstatement of the character of sloppiness. So Mass, when I'm saying this, is I don't necessarily think this is how you should do it, but I think you should almost, you be quite free to make mistakes, be quite free to be cliche, you know. This is where your transformation, a character transformation, takes place. So it's a bit like you've been like this, you've been lolling, and then okay, then ha, huh, and then you go in. One of the most brilliant actors in history doing that was the dog. Was the what? Miss Piggy, when she's dancing. she hangs, no, but she's really, and then when she gets, she kind of, yeah. And then suddenly, if he doesn't, he just goes, and then she grabs, you know, yes. He was working. It was working. Det første, der skal ske, så vi har set, det er, at vi laver sådan en... Nogle små sketch, lidt sketch-agtige ting, ikke? Der bliver alvorlig dans, men der bliver også lidt sjov. Så det første ting, det er lidt sjov. Og det er, at Christine, du er babuska. Okay? Og I er besøgende på et toilet. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men har I været i de gamle Moskva og sådan noget, hvor de målte toiletpapir ud? Når man kom på toilettet, så fik man så meget toiletpapir. Hvis den vores Tobias tager langere papir, langere papir, fordi han har meget højt. Ja, okay, ja. Papir skal male. Åh, ja, hej. Selvfølgelig. Sådan. Jeg har lavet faktisk en del, som du kan godt bruge i det. Ja, den omkring 20 minutter. Okay. Præcis 19,5 minutter. Det er en stor del. Indtræder, ja, til vores arbejdes. Ja. Ha ha ha!
jeg tænkt mig en lille smule mere højtidligt, men det var bare min idé om det. Ja. Det kan sagtens fungere det her, jeg skal bare... Og alle mennesker er forskellige, og du har ret, og jeg har ret, og alle, hver minut også, vi skal skabe mere end en form. Եղո, հիշում ես, մենք մեր ընտանիքներով ապրում ենք մի հարկի տակ, հիշում ես, ինչ անբաժանելի եղբայրներ էինք, մեր կյանքն ամբողջովին փոխվեց, դաժան երկրաշարժի պատճառով. Հիշում ես այն փլված տները, հիշում ես նրանց փոշու համը և քովորթին փլատակների տակ. Saying. I want to know how you connect the emotions with the movement. Your hair and your little toes. You're almost hurting yourself, but you're unaware of it. Yeah, because you're in such an emotional state. So it's sort of derived from that. Hvor går det med musikken? Den er ikke færdig desværre, men alligevel, jeg har begyndt den jordskælvs-episode. Hvor går det med den der sovjetscene? Andre sovjetscene er også færdig. Den er også lavet? Fest også færdig. Jero, hjælp jer kæsardisk kovortin zohvets, du menak tjejtsko bestemæg. Bejts, Jero, ինչու դու ներպեղվեցիր քո մեջ?
Եղը ես հիանում եի քո ողու զորությամբ, բայց այժմ հասկանում եմ, որ դու թաքցրել ես քո իսկական ապրումները։ Եղը, մենք չկարողացանք քեզ օգնել։ Det er også derfor, nogle gange vil jeg gerne have, at vi måske kunne strække det lidt mere musikken. Den der slutningen af sovjetscenen, hvor de går frem diagonalt, det der... At måske det kan være lidt længere, en lille smule længere. Hvorfor reducerer ikke den dans til 20 sekunder? Det er også en mulighed. En færdig ting, som musik kan ikke strækkes hver gang. Den musik har sin dramaturgi, den man farlig. Because it's your very personal thing there, and I changed it around, it's kind of... No, that's fine. I mean, I don't mind the movement changing. It's just that, yeah. You know, if you wanted it to still come from that same emotion, then it's harder to find that same emotion when you a lot more violent with the movement. Because the emotion was very soft and lost. Yeah, to be the same, just need to be, you know, like you were like... doing this instead of, it's not violent. Yeah. Musik er fertig. Det er slut, det er færdigt? Ja, det er slut. Det er godt. Det er præcis 60 minutter. Nej, det er halvandet års samarbejde. Ja, det er fint, Mads. Det er nogle mange billeder, du har snakket, jeg har fået billeder. Ja. Og ja, jeg har set billeder. Så nu kan jeg forstår, forstår, hvor du kommer fra med musikken. Ja, ja. Derfor... Jeg forstår følelserne, jeg forstår historien, jeg forstår det hele. Og derfor du husker du noget, hvorfra kommer den uenighed nogle gange, uforstået, fordi du har dit verden, jeg har min verden, og
kultur. Forskellige verden. Forskellige verden. Nu kommer vi til dansen her. Jeg har ikke fået det til at fungere endnu med musikken. Hvorfor du har lavet sådan noget? Det er hvor mange sekunder? Den er 4 minutter eller sådan noget. Den er lang, 4-5, den er lang duet. Faktisk, jeg skal lave det. Hvis du kan ikke reducere den, så jeg skal til. Jure, du påkvædser. Der tager lurt sjævn knam på. Du kan ikke tænke sig at gå. Men Jure, er det okay, at du skal smage? Tøjet var ikke så grimt, men der var en bestemt stil. Ja. Så kunne du være i dem her? Det behøver ikke være så grimt, fordi det var sovjet tøj. Det er en meget, meget... Det skal altså lidt ud, fordi de kan lukkes, men... Men prøv at se det. Men bare så du ved det. Den anden del, som du har lavet, den nye del, den kommer vi... Den 3,5 minutter. Ja. Og den til slut, der kommer efter den. Ja, den kommer heller ikke til at bruge.
fordi der har vi lavet noget andet. Du skal prøve at se det. Bare så du ved det. Men jeg har lavet CD igen. Ej, ja. Mads, hvorfor du ser igen? Jamen, sådan er det jo. Altså, vi prøver hele tiden nye ting. Vi er nødt til at være fleksible, ikke? Vi er nødt til at prøve ting af. Men jeg har arbejdet den, har skrevet musik. Du, hvad siger du? Jo, det er ikke samarbejde at sige, jeg laver koreografien, du laver musikken, det laver danser, en der laver lys, og man blander sig ikke i hinandens arbejde, og alle bare gør deres ting og er ligeglade med hinanden. Det er ikke samarbejde. Samarbejde er, hvor man lytter til hinanden. Man, se, danserne, de lægger deres hjerne, de giver deres hjerne. Men du lytter ikke ved mig. De lægger deres sjæl i det her. Du lytter ikke ved mig. Jeg lytter, mange gange jeg skifter, jeg lytter dig. Jo, men det er derfor, jeg siger, at du skal lytte til danserne også. Fordi det er dem, som skal, de er dem, som giver deres sjæl i den her. For det er meget vigtigt, at vi lytter til danserne og til de folk, der er med. Det er sammen hver dag. Hver dag. Listen, you can use your temper. You're not pushing me. Harder. Yes, thank you. One. Yes, so I can feel it, you know. You want, you want to talk to me about that. Yes, then. Yeah, and there. Go. Maybe you can even go. Oh. Okay, yeah. You smack me one. Oof. Du ser det 3,5 minutter. Jeg har skrevet, du reducerer nu. Jeg forstår ikke, hvad laver du? Hvorfor du har lavet den pause, man efter reducerer? Jeg forstår ikke dig. Fordi det er første gang, du arbejder. Du ser, mangler 3,5 minutter. Jeg har skrevet, du reducerer. Hvorfor det? Hvad betyder det? Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her med musik før. Du kan ikke komme ind. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her til musik. Det kan være fordi, at vi har været dårlige til, jeg har været dårlig til at kommunikere, hvad jeg ønsker med den her ekstra musik, der er lavet. Men den fungerer ikke, den her ekstra musik, til den duet, vi har lavet. Det er for sent at lave duetten om nu. Jeg tror alle, der har hørt musikken, set dansen, er enige om, at det fungerer ikke så. Selvfølgelig, Mads, har du ret til at sige, men jeg synes, jeg som koreograf, at vi skal gå ind, og vi skal skære noget væk. Mm. Men det næste spørgsmål skal være, hvad synes du, Ashaq, hvordan gør vi det? Vi er kørt fast, fordi Ashaq har en indstilling om, at det er hans musik, han leverer den, og skal danse til den. Det er der uenigheden ligger. Det er fordi du tænker ikke koreografisk. Du skal igen, jeg får huske okay, dig. Nej, du skal ikke det. Nej, stop. Nej, du skal høre mig. Nej. Du skal bruge min musik. Du skal ikke bruge det som illustration. Du skal sige rolig. Du får muligvis den ønske, du har omkring den scene. Ikke? Men til gengæld, det du opgiver, så er det en kompromis for begge parter, at det bliver styrt som i sin sætte. Jeg vil gerne have, at Stuart kommer ind og hjælper med scenerne, og vi snakker det ud. Men der er en, der er nødt til at have the final say, og det bliver mig. Hvis denne situation bliver ved, ikke? Så har jeg faktisk ret til at gøre det. Så er det faktisk mig i sidste ende, som har the final say. Hvis jeg ikke har final say, så kan det være lige meget det hele. Fordi at så bliver der ikke nogen forestilling. Du uzumer, hvor mink miasin uavurbeng. Bætjes uzetim manal. Du uzumer, hvor gjerpek, hvor tje gjerjanik linel, mir abrats irakanutyunum. Bæs jego, artjuk tu nirpakvat tje ish, kor nirkin kaosi mej. Inchu.
Wales. Right. Also du, Inge, tolle, Mara, Ella, Mara, Maret, Ella, Mara. De her tre musikere, det er dem, der kommer til at være med i forestillingen. De har kontrakter på det. De har øvet. Der kommer ikke til at være andre musikere med i forestillingen end de her tre. Jeg kan godt skifte musikere på det. Kvalitet. Stop. Du er ikke min dom. Stop. Stop. Det er ikke din opgør. Det er Gavin og mig. Jeg skal snakke. Jamen, Isaac. Ikke jamen. Slut. Slut. Det er ikke jamen. Slut. Hvad har du gjort? Hvad har du gjort? Ja, vil du telefonere Gavin nu? Nu. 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 Vil du ringe? Gavin nu. Stop. Stop musikere. Jeg laver min, som jeg har sagt. Mens du skal ikke sende mig. Ringe til Gavin nu. Hvem har et mobil? Stop! Jeg vil ikke til forestilling. Slut! Jo, min tamar shat dzhvar e mer patmutyun verapreli. Hishum es ayn sarsap'e. Jo, yes gishernere chem karogh knel. Det her, det er ikke en lang diskussion. Der er kun 20 ord, I skal sige det her, ja eller nej. Ja, så lad os finde et sted, hvor I kan gøre det, så I kan komme videre. And told them that we can't replace anybody else on this production except them. And that we actually have two people ready to take over if necessary. So I've contacted a professor from the conservatory, Tim Fredrickson, who's coming in tomorrow. Mm.
He's going to be working on the music with the musicians. And I've told Ashik that he needs to step back at this point in time, that he can participate, that he's still in charge, but that the rest of the music is going to be instructed by Tim. And I said the same thing to Mass, yeah. Which means that in such an instance that I'd ask you to come in and to overtake the rest of the rehearsal process for him. If within the coming days I reach that point where I think it may be better to replace them, that I'll make that decision without any hesitation. Han starter lige smule. Altså, de har en sidste sektion, hvor Søren han bliver presset ned, ikke? Og der er der musikeren starter. Ligesom. Starter vi der? Vi starter med til for at de har den sidste ting, jeg har været i den til. Okay, det vil sige... Tim Følsen og Ashik, som er komponisterne, og har arbejdet med musik, og hans kone med. Ja. Meget godt. Og så hos jer begge to, er det muligt, at den første 8. del også er med vibrato? Er I virkelig prøvet det ikke? Det er let nok på den lange tone, der kommer det automatisk, men de korte toner, hvis man arbejder det for, at de også har udtrykket. Der bliver et lille problem, Anna. Hun siger lydt. Den puls, der ligger fra den 8. del og derned til. Den skal være den samme. Du må ikke spille langsomt og lige på det sted der. Mm. Asa, su dali, neske varjahte nuše. Ես կարծում էի քեզ ճանաչել եմ, բայց փաստորեն քեզ չեմ հասկացել։ Հիշում ես, որ երթվեցինք միմյանց չլքել։
սուլը քեցիր մեզ։ Եվ ինչու որոշեցիր դու հեռանալ կյանքից։ Ինչու դու կյանքից հեռացար։ Եվ դժվար է քեզ ներելը։ Բայց այժմ ես հանգիստ կթողնեմ քո հոգում։